I dag er det den 12. juli 2024. Hjerterne slår i hver eneste en af os, der sidder her. Blodet er i sit omløb. Det er et underfuldt samspil i vores kroppe og i vores sind, som gør det muligt for os at være her lige nu. På dette sted midt i endnu en nordisk sommer. Og den sommer bliver til, fordi naturens fine balancer stadig fungerer nok til at bære et nyt års frugtbarhed frem. Vi får lov til at være tæt på hinanden i samtaler og vandreture og over et måltid mad. Vi er til, fordi vi bliver skabt lige nu. Og under os findes der en grund, og omkring os og i os findes alt det, som vi ikke selv har skabt. At hjertet slår, og at kroppens væsker balancerer i os, det er en gave. Og ikke noget, vi selv kan styre eller bestemme. Jeg vil gerne læse en lille tekst fra cirka år 1700, tilskrevet jesuiten de Caussade, som jeg synes siger det på en utrolig smuk måde. Alt er i Guds hånd. Alle elementer, jord, luft og vand, er guddommelige. Guds værk når længere og er endnu mere nærværende end elementerne selv. De trænger ind i alle dine sanser, der som du holder dig til det Gud foreskriver. Det som ikke er hans vilje, må du lukke ude fra dine sanser og stå imod. Ikke et gran af materien passerer din krop uden at bære Guds værk i dit inderste. Alt stammer fra hans værk og er til gennem det. Blodet, som strømmer i dine årer, gør det takket være Guds værk, som sætter det i bevægelse. De forskellige indre følelser, du fornemmer, følelsen af kraft og af svaghed, af mathed og af energi, af liv og død, af guddommelige redskaber i hånden på Guds værk, som vil få dig til at helliges. Det liv, vi lever, flyder stadig frem i denne dunkle grund af uvished, hvor det kun gælder om at elske nuet og sætte det højere end alt, i fuld tillid til dette Guds værk, som kun kan fremkalde det, som er godt. Jeg tænker på den der følelsen af at blive god efter en influenza. Det kan være ret barsk at komme igennem sådan en omgang. Og der siger jeg altid til mig selv, det er godt, jeg ved, at det her det er noget, der går over. For det føles jo nogle gange, som om man skal dø. Og så når kræfterne vender tilbage til kroppen, og man begynder at fungere normalt igen, så bliver man fyldt af taknemmelighed. Og så bliver man ligesom et øjeblik klar over, hvor stor en gave det er at leve, og at det hele fungerer så nogenlunde i hvert fald. Skabelsen pågår, så længe Gud vil. Hvad var det, Jesus sagde? Hvem af jer kan ved at bekymre sig, lægge en alen til sin livsvej? Vi begynder jo med dette i vores kristne trosbekendelse. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Og det er jo noget, et hvert søndagsskolebarn ved. Hvem skabte stjernerne og fuglene og dig og mig? Verden er der forud for os. Men det er alligevel ikke noget, vi kan tage for givet. Skal vi se, det var lige... Okay, jeg går videre der, hvor det står. Undskyld. Nej. For nylig hørte jeg et interview på Dansk Radio, som gjorde vældig indtryk. Måske hørte nogen af jer det også. Det var Sørine Gotfredsen, som
interviewede Asger Willerslev, som er professor i evolutionsbiologi. Og han fortalte en meget stærk historie om, hvordan han som helt ung mand havde været på et sted i livet, hvor han var lige på nippet til at tage sit eget liv. En dag sad han på sit værelse med et gevær i hånden. Han følte ikke, at livet havde nogen mening. Og i sine nylige påbegyndte studier i evolutionsbiologi, så havde han jo fået at vide, at den eneste grund til, at vi er her, det er for at bære vores gener videre til næste generation, som så har den samme opgave. Og på en eller anden måde, så synes han ikke rigtigt, det var nok. Men så han sad der, så blev hans blik fanget ind af et træ uden for vinduet. Og han lagde mærke til, hvor smukt det var. Og lige der vender hele billedet. Han begyndte at tænke på det, han også havde lært på sit studium, hvordan alt levende liv hænger sammen. Og han tænkte videre på, at den eneste grund til, at han havde eksisteret her og nu, det var, at så mange eksistenser og så mange generationer af mennesker havde kæmpet og holdt ud og været i livet, også når det var svært. Og det gik ligesom op for ham, at han var den heldige, som nu var blevet til i forlængelse af denne lange, fantastiske historie. Og på en eller anden måde gik det op for ham, at livet ikke bare var en tom opgave om at bære sine gener videre, men en dybt meningsfyldt opgave. Og der spørger Sørine, tror du på, at livet er givet med en guddommelig intention? Ja, svarer han. Jeg tror, at livet er givet med en guddommelig kraft. Jeg tror på en guddommelig kraft. Mange af mine kollegaer vil sige, at det kun er et spørgsmål om fysik og kemi. Men vi kan ikke skabe liv af liv i dag. Det kan vi ikke. Er det fordi, vi ikke har fundet ud af, hvordan den fysik og kemi fungerer? Eller er det fordi der er nogle fundamenter omkring liv, som ikke er forklaret og ikke kan forklares? Det tror jeg. Og han konkluderede videre, når vores søgen efter mening er så afgørende for vores overlevelse, som den for eksempel var for mig i det øjeblik af mit liv, så er det ikke noget, man uden videre kan tage ud af den store ligning. Og jeg tænker, at den længsel, vi bærer med os efter mening, efter at blive genkendt og omfavnet af faderen, det er ikke bare en sentimental religiøs følelse eller en barnlig længsel efter trøst. Den længsel er plantet i os af Gud. Og af og til får vi lov til at erfare det overlys, som er noget større end menneskelig kærlighed. Det overlys, som er jeg sikker på os, gjorde, at blikket til den unge evolutionsbiolog blev forandret på et øjeblik. Længselen efter at være i Guds nærhed, det er et adelsmærke hos os. Og nærme sig den grad af tillid, hvor man kan sige som Edith, du er det rum, som omslutter mit væsen og skjuler det i sig. Uden dig sank jeg ned i afgrunden. Ja, og her var det, jeg kom til kirkens store trosbekendelse. At Gud har skabt verden. Det tager vi for givet og tænker ikke så meget mere over. Men i virkeligheden så er det et utrolig vigtigt punkt i trosbekendelsen, og noget, som slet ikke alle religiøse retninger nødvendigvis lægger vægt på samme måde som os. I Østen har man jo en helt anden forståelse af livet som noget, der verdener, der opstår og går til grunde og opstår igen i uendelige tider. På grund af et samspil mellem ånd og materie.
Men vi tror, at verden blev til ud af intet, fordi Gud ville det. Fordi Gud skabte den. Og den der opmærksomhed, den bevidsthed, som man er til kan få af, at hvilket under det er, at ting eksisterer. Det er måske også noget, der vokser lidt i livets gang. Jeg kom til at tænke på den Inger Christensens kendte digt, Alfabet. Det kan jeg huske, fra jeg var ganske ung. Så tænkte jeg, det var da noget lidt underligt noget. Hun ramser jo bare ting op. Ikke også? Aprikostræerne findes, og brumbær og brum findes, og brinten, og cikaderne, cikorie, krom og citrontræer findes. Jeg kan huske, jeg synes, det kom hun lidt let til. Og i dag så kan jeg mærke, at det der digt gør utrolig stort indtryk på mig. Det er fordi noget med, det findes, og det er på en eller anden måde grænsesprængende bare at konstatere det. Citrontræerne findes, cikaderne findes. Ceder, cypres, cerebellum, duerne findes. For vi tror jo ikke, at der går en absolut linje imellem det åndelige og den fysiske verden, sådan som mange tænker. Det er jo den samme logik, der har ført os i vores moderne verden, derhen hvor vi er nu. At vi så let forstår materien som noget dødt, som noget gudsforladt, som mennesker frit kan råde over, som de vil. Kirken har fulgt med på den tankegang, desværre, og sådan set været med til at understøtte en manglende respekt for vores fysiske livsverden. Men det var jo aldrig sådan, det var tænkt, og det er ikke sådan, det er udtrykt i de dybeste trosbekendelser. Materien er omsluttet af en hellig grænse. Den er ikke et sæt legoklodser, som Gud har kastet ned til os. Vi er selv en del af den, indvævet i den. Den er gennemsyret af skaberens nærvær og mening, og den er hellig i den forstand, at den er skabt som en del af den store guddommelige orden, der bærer vores verden. Og det er jo noget af det, vi desværre i vores tid ser. Tydeligere måske end længe. Man siger, at der ikke er så meget nyt under solen. Og det er jo sandt, at mennesker før os har oplevet pest og krig og hungersnød. Og alligevel er verden gået videre. Men det, som virkelig kan tage modet fra et menneske i vores tid, er, at der er noget nyt under solen. For første gang i menneskenes historie erkender vi, at vores verden er grundlæggende skadet. I hvert fald den del af økosystemet, som er nødvendigt for, at vi selv skal kunne overleve, er skadet. Det sidste år har hver eneste måned været den varmeste måned, der hidtil er registreret. Lige nu ligger temperaturen 1,5 grader over førindustrielt I ved, hvad jeg mener, førindustrielt niveau. Det var jo ligesom lige der, det helst skulle standse, ikke også? Men havene varmes op. Det går dobbelt så hurtigt nu, som det gjorde for 20 år siden. Det er varmere i 24, end det var i 23. Og det betyder, at niveauet stiger. Antarktis er smeltet med 12%, og Arktis med 3%. Siden 1960 har havet mistet 2% af sit oxygen, og der findes stadig flere områder, som er helt oxygenforladte, sådan at der ikke er noget liv. Og vi mærker det på kroppen, også i vores lidt heldige del af verden. Så kraftige regnskyld og så langvarige hedebølger, store skovbrande og ødelæggende jordskred.
Det er noget nyt under solen for os. Dette er en dybt smertefuld erkendelse, og det er næsten ikke til at holde ud at tænke på, når jeg skal være ærlig. Så vælger jeg da i små portioner. For sådan i hverdagen kan man ikke rigtig klare at tage det ind over sig hele tiden. Men alligevel ved vi godt, at der ligger en mørk skygge over det fremtidshåb, som indtil for ikke så mange år siden var en helt naturlig del af vores livsverden. Vi fik betroet en opgave som menneskehed at vogte og dyrke haven Gud har givet os, og vi har svigtet. Begæret blev stærkere end ærefrygten, og rædslen blev stærkere end tilliden til, at vi får det, vi behøver. Og vi må indstille os på at se store ændringer i den verden, vi kender, og bære konsekvenserne af vores egen manglende ærefrygt for den livsverden, der er givet os. Vi ved ikke, hvordan det kommer til at se ud, og det tror jeg er vigtigt at holde fast på. Når man får panik, når man har det svært, så kan det også være en fristelse at give sig over til total pessimisme. Men vi må våge at leve i det uvisse, i vejen vi skal gå. Jeg tænker, at det er måske, som en del på min alder oplever, at man får en medicin eller en diagnose, som man ved, man må leve med resten af livet. Men det betyder jo ikke, at der ikke er mange gode dage, der ligger foran. At de skal leves med skønhed og ærefrygt for livet. Og at vi måske endnu har den dag til gode, hvor den dybeste glæde skal gennemstrømme os. Vi skal ikke leve de dage og de år i et livsrum, der er tømt for mening. Et sted, hvor skaberen hovedrystende har forladt os. Tværtimod så tænker jeg lidt, som jeg også tænker i forhold til det at vide, at der ikke er så mange 10 år tilbage, man kan regne med i sit eget liv. For nogle af os. At det er vigtigt at gå den fremtid i møde med hævet hoved og drikke af kilderne, der er givet os, og øve os i at leve enklere og bygge fællesskab. Og bede af hjertet om at få lys til hjertets øje, så vi ser håbet, som også er der. For det kan jo ikke være rigtigt, at Gud bare går ud af en bagdør og siger, nu må I klare resten selv. Jeg synes, Zakarias' lovsang i Lukas evangeliet er et sådan fantastisk håbsdokument. Jeg prøver at lære den udenad, og jeg kan mærke, hvordan den siver ind efterhånden. Den har jo det meste af den kristne historie tilhørt morgenbønnen, altså været traditionelt brugt i morgenbønnen i klostre over hele verden, og for dem af os, der bruger tidebønner privat. Og her ligger den der enorme optimisme, som jo ligger ved grunden af den kristne fortælling, og som vi virkelig har brug for at tage med os. Lovet være Herren Israels Gud, for han har besøgt og forløst sit folk. Han har oprejst os frelsens horn i sin tjener Davids hus, sådan som han fra gammel tid har forkyndt ved sine hellige profeters mund, og frelse os fra vores fjender og fra alle dem, som hader os, og vise barmhjertighed mod vores fædre, og huske på sin hellige pagt. Den ed han tilsvor vor far Abraham, og fri os fra vores fjenders hånd, og giv os at tjene ham uden frygt, i fromhed og retfærdighed for hans åsyn, alle vore dage. Og du, mit barn, skal kaldes den højestes profet, for du skal gå foran Herren og bane hans veje, og lære hans folk at kende frelsen i deres synders forladelse. Takket være Guds inderlige barmhjertighed,
hvor med solopgangen fra det høje vil besøge os, for at lyse for dem, der sidder i mørke og dødens skygge, og lede vores fødder ind på fredens vej. Vi tror på en Gud, som en gang for alle har forenet sig med sin skabte verden, da han blev menneske i Jesus Kristus. Han blev fostret i en ung kvindes livmor, barnet, der dirrede sin mors bryst, og drengen, der lærte og legede og fik splinter i fingrene. Han blev manden, som så mennesker med spedalskhed, mennesker med handicap, mennesker, som var fanget af deres rigdom, og mennesker, som var lammet af frygt, og rakte hånden ud og berørte dem. Og så bar han hele tyngden af menneskehedens mørke ind gennem dødsrigets underjordiske gange og ud i lyset igen. Og hvis vi tror, at han stod op fra de døde, så lad os også våge at tro, at han en gang skal skabe en ny himmel og en ny jord. Men allerede nu, så skaber han, allerede nu, så lever vi, og allerede nu, så vil han bygge sit rige i os, og hjælpe os til at finde åbne rum, hvor vi kan opleve, at han planter sin fred, den respekt for mennesker, som vi alle sammen behøver at øve os på, og det fællesskab, som vi alle sammen behøver at være en del af. Og vi må være så frimodige at tro, at hvis vi bare i vores små liv øver os så godt vi kan i det, så kan vi også være med til at sprede håb omkring os, når tiderne bliver vanskelige. Ikke i egen kraft, men fordi Gud gør det. For vi må være ærlige og indse, at alt tyder på, at vi, og i hvert fald vores børn, kommer til at opleve store omvæltninger efterhånden. At verden aldrig helt bliver den samme som den trygge verden, vi voksede op i. Os, der for eksempel var børn af 60'erne og 70'erne. Men jeg kan ikke forestille mig andet, end at Gud også i sådan en fremtid vil finde måder at komme til os på, med den trøst og den livskraft, vi behøver. Jeg tænker på Israels folket, som vandrede gennem ørkenen i mange år, hvor han selv gik foran som en ildsøjle om natten og en sky om dagen. Han sendte manna i ødemarken og gav dem vand fra klippen. Skaberkraften udtømmes ikke. Som Zakarias sagde det, takket være vor Guds inderlige barmhjertighed, hvor med solopgangen fra det høje vil besøge os, for at lyse for dem, som sidder i mørke og dødens skygge, og lede vores fødder ind på fredens vej. Lad os bede et øjeblik til sidst. Du var Gud og skaber. Du var frelser, så kom ind i vores verden. Du hellige ånd, som ikke forlader os. Giv os håb og tro, ydmyghed og ærefrygt for hver eneste dag, vi får lov at leve i verden. Overlad os ikke til os selv, gode Gud, men lad os få hvile og finde håb i din omsorg. Amen.